hedder Jakob Sørup, og han går i min klasse. Og du har mødt. Du er så. Du er også. Så. Cameron Diaz står splitterragende nøgen og siger, Jakob, jeg vil have dig. Hvad så? Så Cameron Diaz ringer, vil du op på den stive pik, eller hvordan vil lyst til at tørre ud? Prøv at se, hvad jeg fandt ud af bussen. Vi skal lige have hjemme. Er I hvad med det derovre? Hvad så, er I så kæreste? Slut, mor. Hvem synes du er den smukkeste i klassen? Jakob siger forresten også, at han ikke synes, du ligger. Har han sagt det? Jeg vil have, du skal gå nu. Mm. Gå! Er Mikkel hjemme? Nej, han er ikke hjemme. Lige nu. Så ring du også i undskyld, Jakob! Undskyld, Mathilde. Du ved ikke, hvad du siger undskyld for, gør du? Undskyld, fordi jeg er sådan, som jeg er. Bare undskyld, hvad fanden jeg skal sige? Det er bare ikke godt nok, Jakob. Og I skulle se nu nødder! Sidder lige og snakker med din kæreste. Jakob, han fortæller, at han synes, at Katjakina er sexet. Hvem synes du er lækkerst af mænd? Brad Pitt. She's the queen of the world.